time. That's 7 o'clock. Oh yeah. Oh ja. 9 o'clock. Coming towards us. Hvor er det skide? Hey! You got it? Did you get it? Wow. Wow. Er du imponeret nu, Freddy? Hvad? Jeg siger det bare, hun har aldrig set det i sit liv. Hun har boet her hele sit liv. Han skal ikke så væk. Ej, hvad laver han? Hvorfor? Where is he sailing away? So why is he sailing away from those ones? They are beautiful. He's going around, I think. Jeg har aldrig set noget. They are really good. There's 1, 2, 3, 4. Jeg vidste, det ville ske for os. Jeg sagde det også. Jeg trykker godt til at skubbe til Troels med kæmpe. They like to play in the sun. Nej, det var det, der sagde sådan. Ja. You can see them all fall out at the same time. Der er rigtig mange nu. Yeah. Oh my god. The hips are in love with that. Skat. Kig lige herover. Hej, Cecilie. Ej, nu er det fordi, jeg skulle kigge på dit Ej, det kamera også, næsten for meget. Det er for meget. Og det her det er simpelthen nærmest for overvældende, ikke? Nej. Hvis man så bare sådan én gang, nu har man fandme gjort det 4-5 gange. Det er sindssygt, det der. Jeg har filmet på det. Jeg har det på video også. Hun siger, hun har aldrig set det hele sit liv. Ja. Og det er sket 5 gange for os. Sygt, det her. Ej. Han giver altså et show for pengene, han gør. Det er sådan en lille det der. Wow. Nej, prøv at se. Sindssygt det her, mand. Hold kæft, hvor er det sygt. Det er de bedste 1000 kroner, vi nogensinde har givet for en tur. Altså personer. Jeg kan slet ikke få smil af mine læber. Det er så sindssygt, det der. Jeg vil bare ikke tabe sin telefon nu. Det er det vigtigste. Ej, det er dumt, Freddy. Og det er dem, der har givet bølgerne. Hold kæft, hvor er det sygt. Nu er det tæt på, nu er det sækkelig tæt på. Nej! For helvede, hvad fik du den? Hvor er det sygt, det der. Hold kæft. Nej, det er for sindssygt. Det er for sindssygt. Den var oppe med hele kroppen. Den kommer lige imod os. Den gør det lige foran os. Jeg vil skide på det, du. Og jeg skal have brug for det. Jeg bliver stående. Det må du meget gerne.
Det gør den. Det gør den. filmer for meget, så den kan lære den, skal. Det er nu, der er noget at filme. Ja, man næsten ikke kan lære det. Det er da vel. Come on, Hanaho, Hanaho.